Så jeg begynder bare, eller man kan høre mig. En generation født ved verdens ende stiger blindt, skilleret og sløret over kanten, ude i afgrundens konturløse skønhed. Den åse massive klump mangel, mor og far bag rattet, og mor og far græder, dybrøde, etanoliserede tårer med hænderne alle andre steder end rettet, om halse og i ansigter og hår og kraver, for de har festet så meget, uden at have noget at fejre, medmindre afgrunden, tomheden, udryddelsen af en fest. Men det kan mor og far ikke lige at snakke om, så emnet skifter som hver adresser, men stadig ingen tager ansvaret, for mor og far har kørekort, men det giver ikke en fuck for at køre bil. Og børnene kan blot se afgrunden forstå, at det ret skal drejes 180 forsvindende grader om, og alligevel ikke gøre en skid. Afgrunden er der flot i dag. Mor og far bag rattet, mor og far ude af ruden, mor og far krøllet sammen, og vi lader børnene ligge. Jeg tror, der hvor det gik op for mig, var i forbindelse med, at jeg ret udramatisk faktisk sad og læste avis. Og læste en artikel om den grønne stænderbevægelse. Og så skrev jeg til dem og sagde, hvordan kan jeg være med? Og så tog jeg til deres møde der. Og gradvist så blev jeg så hvirvlet ind i det her med at lave strejker. Men det var som om, at lige der sagde det bare, okay, verden er ved at brænde sammen. Og ikke bare verden, men alt er ved at brænde sammen. Alt er ved at blive slået ihjel. Og der er nogle helt specifikke årsager til, hvorfor det er sådan. Og jeg har altid været politisk inklineret. Og jeg har altid været sindssygt ærgerlig over, at der er så meget uretfærdighed og så meget ulighed i verden. Og det var som om, det først gik op for mig der, at der faktisk er en ulighed, der er meget større end den, der bare er blandt mennesker, som også er forfærdelig. Og det er den, der er mellem mennesker og natur, og mennesker og resten af vores verden. Og jeg tror også meget af det her, altså hele den her krise, og hele det kollaps, vi er på vej imod, bunder i, at vi ikke forstår, at vi også er natur, og vi ikke forstår, at det ikke kun er mennesket, der har sådan en monopol på viljen og på at handle, og på at gøre ting. Og det kan vi også se i kraft af, at naturen handler igen, når vi vrænger den. I kraft af jordskælv, i kraft af tørker, i kraft af stigende vandstanden, i kraft af, at det hele er ved at falde ned over hovedet på os. Og jeg tror også, det er lidt af det wake-up call, der skete for mig lige der, og som også skete for rigtig mange andre unge mennesker på det tidspunkt, som så er blevet hvirvlet ind i det her med at lave klimaaktivisme. Og jeg tror ikke, det er fordi, at vi lige efter det her Europaparlamentsvalg, og lige efter det her folketingsvalg, når der er blevet valgt en masse grønne politikere ind, så bare kan ånde lettet op og sige, nu er den i orden. Fordi det kræver noget meget større. Og den her klimakamp spænder så sammen med rigtig mange af de andre kampe, vi kæmper i dag, og rigtig mange af de andre ting, der er galt med verden. Fordi grundlæggende så er det en mangel på respekt, det er en mangel på empati, og det er en mangel på kærlighed. Altså, det er meget sådan en det her med masseudryddelse og masseuddøen, og jeg er ikke bare dyrs og levende væseners død, men egentlig også bare altings ødelæggelse. Det er meget sådan en ting, der er i luften. Og det er lidt som om, at man trækker vejret og får den på den måde. Sådan som jeg har det i hvert fald. Fordi der er sådan en atmosfære af ødelæggelse i den måde, vi har lavet hele vores samfund på. Og fordi der er sådan en tilgang til verden, hvor vi tramper på den og volder den, som det passer os, og ikke tænker over den, så har jeg det som om nogle gange, at jeg godt kan mærke det sådan helt ned i lungerne. Det er verden, der kommer ind i mig, når jeg trækker vejret. Og jeg har det som om, jeg ikke rigtig ånder lettet op.
når jeg tænker over den massive ødelæggelse, der er i gang. Fordi ja, det giver jo egentlig også meget god mening, at når vi fælder træerne, så kommer der mindre ild, og så kan vi ikke trække vejret og så videre. Så det er den her følelse af at blive kvalt på en eller anden måde. Eller i hvert fald bare skue en ren død ind. Og det er der, hvor jeg kan mærke nogle gange. Sådan en ondenød. Og sådan en følelse af at blive kvalt. Det er fucked up. Man kan sige, at det er en mulighed for en form for genfødsel. Det er en mulighed for at give plads til en bedre verden. Og det er en mulighed for at måske, og det er forfærdeligt at sige, men måske også at få vækket menneskeheden på en eller anden måde fra det her. Det er sådan det eneste, der rigtig holder mig kørende, det er det her med, at okay, der er faktisk en mulighed for, fordi det her lort, det kommer til at falde sammen. Det kommer ikke til at holde. Verden fungerer kun ved udveksling. Alt er en... Altså, der er enkelte ting, der er kun relationer mellem ting. Det er ikke fordi, at mennesket er sådan en aktør, der er stillet over naturen og bare sådan kan smadre den, som de vil, og naturen må bare bakke under. Fordi naturen heller ikke igen. Altså, jeg ser det ske i alting. Fordi alting har en effekt på ikke bare mig, men også alt andet levende. Alt er materie. Og jeg er lige så meget værd i en eller anden forstand, som alt andet er. Og det har også noget at gøre med at få os ned på jorden igen, og få os sådan ind i verden og forstå, okay, det er faktisk kun, hvis vi har en verden at leve på, at vi kan leve. Der er den mega sødt lige der. Og sådan... Og det er måske også derfor, jeg sådan bliver ved med at tro på det her, og bliver ved med at tro på, at vi faktisk også kan få en bedre verden ud af det her. Fordi det egentlig er bare, at vi har lullet os selv ind i en eller anden løgn om, at vi sådan ikke behøver at tage stilling til naturen, at vi ikke behøver at respektere den, at vi ikke behøver at tænke på os selv som andet end sådan mennesker, som individer osv. Og det er også der, vi skal rykke forbi at sætte mennesket højere. Jeg tror kun det gennem kærlighed, at man kan lave nogen som helst form for oprør. Fordi man skal huske kærlighed, og kærlighed er ikke nødvendigvis kun i den der menneske-til-menneske forstand. Og det er måske heller ikke kun i den romantiske forstand eller noget som helst. Men det her med, at kærlighed er man kan også kalde det at være regenerativt inklineret. Det er det her med, at det vil hele og vil give mere, end man får. Og jeg tror, grunden til, at jeg snakker om, at det er en mangel på kærlighed, der gør, at vi har alle de her forfærdelige kriser, det er fordi, at vi sidder i en situation, hvor at der er rigtig mange mennesker, inklusive undertegnet, helt passivt, fordi vores system er bygget op på den måde, der tager, men ikke giver igen. Vi har ikke forstået, at naturen lige så meget, at det er værd at blive elsket, som andre mennesker er. At vi er natur, os mennesker. Og derfor så det her med at elske naturen er faktisk også noget at elske sig selv på. Og det er også derfor, jeg gerne vil insistere på, at vi kalder det kærlighed. Fordi det er det eneste, man rigtig kan kalde det. Jeg tror også, det er den eneste form for passion, man kan have, der er så rent, som det kan være. Fordi hvis man kalder det klimafrustration eller klimavrede, så ender du med nogle ikke særlig regenerative ting. Altså, vi har ikke brug for at smadre og ødelægge, eller det kan vi godt blive tvunget til, men som udgangspunkt, så tror jeg, at rigtig mange af de klimaaktivister, der er derude, er nødt til at forstå os. Hvis vi skal have en grøn revolution, hvis vi skal have en fuldstændig omvikling af hele den måde, menneskeheden tænker på samlet, så er vi nødt til at gøre det med kærlighed. Vi er nødt til at gøre det med empati og solidaritet, respekt og forståelse, som alle sammen er også bare udledt af kærlighed. Og lige nu så lever vi jo også verden ihjel. Jeg tror kun det gennem sådan en virkelig passioneret forståelse af, okay, selv bare når jeg smider skrald i naturen, så gør jeg faktisk så skade på mig selv.
og så skal jeg skade på alt andet. Og det tror jeg, at det som vi sådan skal genoverveje. Det er også derfor, vi skal elske verden. Eller den elsker os igen, forhåbentlig. Men jo.